Hej, det er Emil. Jeg vil så forklare virkningen med præventionsformer, der påvirker hormonerne i kroppen, og så derefter vil jeg vurdere fordelene og ulemperne ved disse. Til at starte med kan jeg fortælle om, at prævention er midler med det formål, at de skal bidrage til sikker sex, hvor det inkluderer, at kvinden ikke skal blive gravid under samleje. Til at starte med vil jeg fortælle lidt om p-pillerne. P-pillerne er den prævention, som er mest hyppigt brugt, og den indeholder hormonerne østrogen og gestagen. Kvinderne producerer i forvejen østrogen, hvor gestagen fungerer som progesteron, hvilket kvinder også producerer. Begge hormoner fungerer ved negativ feedback, da den øgede østrogenkoncentration, der kommer fra pillerne, resulterer i, at dannelsen af LH aftager, som resulterer i, at der ikke udvikles follikler med æg, hvor der så ikke finder en ægløsning sted nede i æggestokken. Det progesteron-lignende stof, gestagen, giver en sej slim, som stopper sædcellerne i livmodermunden, hvorefter et befrugtet æg ikke kan sætte sig fast på livmoderslimhinden. For at man får en almindelig menstruationscyklus, holder man en pause på 7 dage efter man har indtaget pillerne, for derefter at kunne tage en pille, for at kunne tage pillerne efter det igen. Fordelen det er, at det er næsten 100% sikker mod graviditet, og at det gør menstruationen mere regelmæssig, og så at det ikke har nogen indflydelse på evnen til at få børn senere, hvis det er, man stopper med at tage pillerne. Ulemperne derimod er så, at man skal indtage pillerne hver dag i den periode, man får dem. Det beskytter ikke mod seksuelt overførte sygdomme, og så at det giver bivirkninger. Det kan give bivirkninger de første par måneder. Det er blandt kvalme, rygspænding, hovedpine, blækblødning og humørsvingninger. Nu vil jeg fortælle lidt en smule om minipillerne. Minipillerne indeholder kun hormonet gestagen, minipillen sørger for, at slim i livmoderhalsen på samme måde som p-pillerne bliver sej, og det er med uigennemtrængeligt for sædcellerne. Forskellen her er dog, at ægløsningen finder sted, da østrogenkoncentrationen ikke stiger på samme måde som før ved p-pillerne. Fordelen her det er, at det beskytter 98% mod at blive gravid, og så indeholder det ingen østrogen, det vil sige, at det er også muligt for kvinder, der ammer, for eksempel at kunne tage de her piller frem for p-piller, hvor det ikke altid er muligt. Ulemperne derimod det er, at man skal tage dem regelmæssigt og helst på det samme tidspunkt hver dag, ellers risikerer man, at mængden af gestagen aftager så meget i blodet, at det simpelthen ingen virkning har. Så beskytter det på samme måde som p-pillerne ikke imod seksuelt overførte sygdomme, og på samme måde kan det også give blækblødninger eller meget uregelmæssige menstruationer. Hvis det er tilfældet, så skal man så søge andre former for prævention. Til sidst vil jeg fortælle en lille smule om hormonstavene. Hvis man tager hormonstaver, så gør man det, at man indopererer dem under huden i armen. De er ca. 2 mm tykke og fylder ca. 80 cm i længden. De holder op til 3 år. Og så indeholder de kun gestagen, som minipillerne også. Ja.